igen. Indtil der. Ja, hvor er den? Kom væk. Kom væk. The devil walks among us. Ja. Det er en fed scene. Glæder til det. Ej, han kommer der. Kom væk med dig! Nu væk! Øjeblik. Selfie-stangen sker. Nej, det er også der. Nej, det må I ikke. Ja, og der har jeg ikke hjemme, der har set det der. Ja! Wait to Operation You. Prøv det rundt om hjernet. 1, 2, 3. Fuck mig, mand. Kommer igen nu. Ja, det går. Det skal vi igennem til logo med noget? Jeg ved det ikke. Det gør vi. Øjeblik, vi skal lige ret til stangen. Motherfucker. You sneaky motherfucker. You sneaky motherfucker. Nej.